Du lytter til dagens episode af Fight Talk med din vært. Fight Talk er sponsoreret af Pluto TV. En gratis online streamingtjeneste, hvor du både kan se film, tv-serier og du kan se live tv. De viser både reality tv, de viser live-tv-programmer og så viser de en masse sport. Og her tænker jeg selvfølgelig på kampsport. De viser både MMA'erne, de viser Danish Fight Night og en masse andet født kampsport, direkte til dig hjemme i stuen. Du kan downloade deres app eller streame det direkte på din smart tv, så du kan altså både se det på din computer, din telefon og din tv hjemme i stuen. Helt uden oprettelse eller login. Stream nu, betal aldrig, og lad os så komme videre med podcasten. Så er det nu en gang tid til Fight Talk episode 45. Vi er tilbage i studiet med en ny episode, som i dag skal omhandle en masse MMA. Det skal omhandle en bestemt fighter, en professional fighter, og det er ingen ringer end Simon Seiler, som er med i studiet her. Han har taget hele vejen fra Odense til København i dag for at komme her i studiet og snakke med mig. Og øh, de er derude, der sidder og følger med. Et indblik i hans hverdag, hans liv, MMA som omdrejningspunkt, men også bare kampsport generelt. Og, øh, og de oplevelser, det er noget, været det. Så Simon, velkommen til. Mange tak. Dejligt, at du havde tid til at, at komme herover. Jeg ved jo at du lige nu træner op til din næste kamp, som jeg er helt sikker på at vi kommer ind på. Men øh, for lige sådan kort og din introduktion, så hedder du Simon Seiner. Du er 31 år gammel, du er professionel MMA, -kæmper. men hvad er du ellers? Hvem er Simon Seiner? Jamen øh, udover at være Simon for MMA, så øh, er jeg jo jeg er familiefar. Jeg har to børn med min kæreste Trine, som jeg har været sammen med i uh, 13 år efter tror jeg. Og derudover så er jeg uddannet socialpædagog, arbejder med, øh, hvad kan man sige, med unge mennesker på, på samfundets kant, som der er marginaliseret eller udsatte på den ene eller den anden vis. Ja, det er, det i stort træk det, jeg bruger min familie, eller min tid på. Det er, det er et, familiearbejde og så en røv med meget træning. Yeah. Ja. Du, øh, du træner til daglig og bor omkring Odense og træner i Great Dance Fight Club men som jeg mener at kunne huske så synes jeg også, der er nogle relationer til Helsingør, og der er også nogle relationer til Natskov. Er det mig, der husker det rigtigt? Ja, jamen det er, altså i forhold til, hvor jeg har boet op igennem min opvækst af det ene det andet, der er jeg lidt af et gadekryds. Øh, oprindeligt, der er jeg fra Helsingør. <laughs> ja. Og der, tror, der bor jeg frem til, det er en 11-12 års alderen eller noget, ja. der får min, øh, min mor så den skøre idé at rykke hele familien til Lolland af alle steder. Det var sådan fra nord til syd. Og også noget af et kulturskift. Men <laughs> øhm, men der, der bor jeg så nok de næste 10-11 års tid derfra, og øh, bliver færdig med gymnasiet og sådan noget. Og så skulle jeg egentlig bare videre. Og øh, min kæreste, som jeg stadigvæk er sammen med, vi, øh, vi, vi besluttede os for, at vi bare skulle til i de store studiebyer. Ja. Og øh, jeg var blevet opmærksom på den her sport, der hed MMA. Så så længe der var en, en klub af en eller anden slags i, i, den by, vi nu valgte, eller endte i, så var jeg faktisk bare tilfreds. Så det var lidt et et, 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 mix af behov for studie, kontra hvor der var en klub, der gav mening i forhold til, til, til dine behov på, på daværende tidspunkt? Ja, jeg skulle i hvert fald prøve det af på sådan et relativt højt niveau, hvis jeg kunne få muligheden. Godt så, så kom vi ligesom lidt nærmere ind på, fordi det var nok noget af det, jeg sådan lige ville krydse af, fordi jeg kunne huske det der med Helsingør, og så vidste jeg også i forhold til din næste kamp, som jo netop er på Lolland, ja. at der var nogle relationer der, så den skulle jeg lige få, få, placeret dig i. Men hvis vi tager tilbage til det, hvor vi siger, så har det været, har du startet med MMA eller, eller kampsport op i Helsingør, eller var det første, du kom ned mm. på, på Lolland og sådan nogle ting, at Nej. du Nej. begyndte Altså, jeg brydede det som barn. Jeg tror, det var fra, fra alderen 5 til 9, måske, hvor at... Altså, det var græsromers brydning, ja. øhm, og det var meget skiftende, hvorvidt det var noget, jeg synes var sjovt eller noget. Mine forældre egentlig sparkede mig lidt af til, fordi at jeg skulle have brændt noget energi af. Ja. Jeg var en dreng med stor del, som min kære mor plejer at sige. <laughs> øhm, og det gav mig absolut noget. Øh, men, men jo, det var, min, det var mit første bekendtskab øh, med, med kampsport, hvor at jeg, efter jeg stopper til det, og vi flytter til Lolland, der går der mange år, før at jeg, jeg kigger i den retning igen. Lavede du noget andet i mellemtiden, så sådan rent sportligt, eller sådan, har du været, altid været aktiv? Eller? Ja, jeg spillede også jeg spillede håndbold på elite-niveau, øh, og øh, så, så, var jeg kort ind over noget amerikansk fodbold, som jeg ja. synes var skide sjov. Øh, det ja, er det, det, det også, det, det jeg har selv det. <laughs> det, er, det er meget sjovt. Det, at spille wide receiver og running back, som jeg gjorde, det var bare ikke altid nogen dansk bruger. Nej, det er det bestemt ikke. Jeg havde lidt svært ved at balancere det med, min, med mit gymnasie. Så, så det, det, det lidt, altså, det lidt ud i sandet, så stoppede jeg sådan med at spille amerikansk fodbold også. Og så gik der de her to-tre år eller noget, før at jeg fandt kampsport igen. Hvad var det, der gjorde, at, at kampsporten dig tilbage i, i folden? Eller hvad kan man sige, at det blev en, en anden? Nu blev det MMA og ikke, ikke græskromers brydning? Jamen altså, jeg, så simpelt en ting som øh, at sidde og spille UFC på Playstation 3, tror jeg. og Det, se, det, det kan, også, det kan også noget. Ja, jeg også. Altså. Jeg tror faktisk, det var det, der trak mig i den retning. Øh, det, ja, jeg, det var den måde, jeg blev bekendt med MMA. Og først, der synes jeg faktisk, at det var noget bindegalt. Noget af det der med, at de lå og i hinanden med blod over det hele. Men øh, igen, altså, som man kommer tættere og tættere på ting, så ændrer perspektivet så ofte. Og jeg blev bit. Det, øh, jeg har ikke set mig tilbage siden. Det, det, var i hvert fald starten på en, på en karriere, som, som vi helt klart kommer til at tale igennem nu her. Simon, øh, du, du, kommer tilbage i MMA'en. Hvor, øh, hvor starter du? du, havde nogle, du havde nogle relationer til brydning. Var der, var der noget der, der ligesom trak dig tilbage ind i miljøet, eller, eller havde du noget netværk, der gjorde det? Eller var det bare at møde op i den nærmeste klub? Jamen, altså, det første, jeg ja, som sagt, da jeg stifter bekendtskab med MMA, det er, både i at spille, det med kammerater og se det i fjernsynet, det er, at jeg har den her kammerat, som der har noget, jeg tror, det er noget, noget karate- og boksebaggrund, som der, han foreslår, at vi begynder at træne lidt for sjovs skyld. Han havde øh, mulighed for at komme ind i nogle lokaler, hvor der var og der var puder, handsker og det hele. Så vi træner lidt for sjov, og øh, det på en eller anden måde, der falder det så godt sammen at han også ender med at flytte til Odense her, da jeg blev færdig med gymnasiet. Så vi, øh, vi tager faktisk bare hinanden i hånden og går ned i, i det, der hedder øh, Fighter Center Odense i ja, ja. sin tid. Noget så karl Knudsen. Lige præcis. Øh, og Claus Skjoldborg. Det var vist de to, der dribblede en gang. Ja. Øhm, ja, det har været i 2013, og... Ja, fast forward 11 år, så er vi her. <laughs> så, så, er vi, hvor vi sidder nu. <laughs> ja. Hvis vi tager tilbage til en tid, fordi jeg kan huske, at Odense, øh, Morten Jorså, David Rosmund, Simon Carlsen, der, det var ligesom de, øh, de store navne, der var, der ligesom var, var toppen af poppen, der øh, da du, øh, da du sådan bestemte at, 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 gøre din, din små step ind i den verden. Hvordan var det for dig at, øh, og hvad kan man sige, træde ind i et univers af... At, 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 noget af dansk elite inden for mig på det andet tidspunkt? Jeg kom faktisk ind i Fighters Center Odense på sådan et lidt sjovt tidspunkt, fordi at de gutter her, du nævner, de, uh, lige på nær Carlsen, så selvfølgelig Rosmund og, og Juso, de var der på det tidspunkt. Det var dem, der var de, hvad kan man sige, de agerende cheftrænere. Ja. Carlsen havde gjort sit exit på det tidspunkt, uh, så jeg lærte ham, jeg stødte faktisk først på ham nogle år efter, da han genoptager rollen uh, som cheftræner og kommer tilbage til Odense, som jeg har det. Øhm, men, øh, men jo, Rosmund og Tjurså, dem, øh, dem, kommer jeg direkte ind under, og bliver, øh, bliver, altså, jeg ser jo op til dem, og former mig under dem, og, og, træner med dem så ofte, som jeg kan. Og det, det, var, øh, det, det gav en form for ærefrygt at komme ind til sådan to gutter, der på daværende tidspunkt stod relativt højt placeret i, for ikke bare at sige dansk, men europæisk MMA i det ja, hele Ja, bestemt. Helt sikkert. Øh. Og det er også... Øh, det, det er to, jeg har, eller det er i hvert fald David og Morten, det er, det er to mennesker, som jeg har længt mig meget op af i, øh, i min karriere efterfølgende. Øh, både som amatør og som professionel. Ja. ja, Morten, som jo stadigvæk er en del af, hvad kan man sige, omkring klubben, hvor du er i dag, i, i Great Danes Fight Club, og, og David, som jeg mener er flyttet til Kolding, kan det lige passe? Jo, David underviser i Kolding. Ja, jeg underviser i Kolding, men ja. bor han stadig uden til, eller? Øh, jeg mener, han røg tilbage til Vestjylland. Øh, Fair nok. Men det, øh, det skal han så have lov til at være Ja, men han underviser ja, ja, ja. Han fighters i Kolding. Ja, Øhm, men, men, hvad kan man sige, det var jo, det var jo en, en, en tid, hvor at, at dansk MMA, det var også lige omkring der, hvor jeg startede. Det var, jeg tror, det var 2012, jeg havde min første øh, debutkamp som, som amatør. Øhm, det, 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 var jo ikke sådan, det er i dag, hvor det, hvor det, for alvor har etableret sig som at være en, en, en anerkendt sport i Danmark, som, som, mange godt ved, hvad er og hvad handler om og regelsætte og sådan nogle ting. Det er lige så meget niche, som det var dengang. Nej. Øhm, hvordan sådan, hvad, hvad med din, hvad kan man sige, nu har du været sammen med, var det Trine, din gæst ja. i, i, i 12-13 år. Øh, hvordan havde hun det sådan med, at du skulle starte op og skulle til at slås og, og få nogle skavang, jeg ved også, der har været nogle steder undervejs og noget? Ja. altså, Trine og jeg, vi kendte heldigvis hinanden lidt på forhånd, før vi fandt sammen. Så hun vidste godt, at jeg var en, på nogle områder, lidt ekstrem person. Så det gik hun ind til velvidende. Og jeg tror ikke, hun blev super overrasket, da jeg kom og fortalte hende, at jeg ville ind i et bord og, slås. Mm. Øhm, og hun har hele vejen igennem været min største støtte, og altså, hun har 50% af min, af min succes, uden tvivl. Så det har hun kun været on board med. Det har hun kun været on board med, og det er jo nogle gange det, der også kan være med til at definere, om hvordan starten bliver, ikke? fordi hvis man skal ja. slås lidt for at opnå det, man rigtig gerne vil, allerede fra starten af, så, så møder man lidt en mur tidlig i, øh, i sin, udvikling. Øhm, du, øh, du, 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 i, du, er i Odense, du er, du er i, øh, i Fighter Center Odense. Hvordan, øh, hvad kan man kan sige, der er jo langt fra at, øh, at sidde og spille det på Playstation og slå og slå, på den anden og lave de fede teknikker og, og, begynde at selvtræne i et eller andet lokale, hvor man har noget udstyr og, ser måske en, en teknik på YouTube til at, og så starte en klub, men til så også at gå derfra og du ind i et bur og kæmpe. Øhm, hvor, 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 langt var, hvor langt var der fra fra, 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 Playstation til at sidde med controlleren til at du siger, okay, jeg føler mig egentlig klar til, at jeg vil gerne have en kamp? Jamen, fra jeg meldte mig ind i Fighter Center Odense, der mener jeg, der gik lige godt ni måneder, før at jeg tog en med David Rosmund. Om hvornår han mente, jeg var klar. Og så vidt jeg husker, så fortalte han mig, at han egentlig bare havde ventet på, at jeg kom og spurgte. Fordi at øh, det var gået rigtig stærkt med min udvikling det første lange stykke tid. Det skal så også lige siges, at jeg lavede ikke en skid andet. Øh, mine studieplaner i Odense, de var gået lidt i vasken. Og så havde jeg været så smart at jeg havde op, øh, optjent en, øh, hvad skal det, en opsparing, mm. som jeg havde liggende og kunne leve lidt af. Øh, og den ledte jeg så af i de, det godt års tid, fra vi flyttede til Odense første gang. Og det gjorde, at jeg kunne hellige mig til kun at træne kampsport. Øh, og derfor så selvfølgelig var min læringskurve også derefter. Mm. Øh, og der, jeg havde... Øh, jamen, jeg... Fra, jeg tror, jeg starter til MMA i august 2013, og så kæmper jeg min første kamp i april 2014. Okay. Hvordan var det? Fordi jeg, jeg, nu, har jeg, nu havde jeg i den sidste episode, havde Johannes Barlin, som er hjem og kæmper, der snakker vi omkring det her med, og at der, der, er stor forskel på at, at, være til træning, og det går godt, at man udvikler, man passer stadig på hinanden, selvfølgelig sparer man og sådan ting, men, men når først man træder ind i buret, og døren lukker, ja. så er der kun to måder at komme ud af det bur på. Det er at gøre sådan her, eller også så er det at stoppe sin modstander. Ja. Det var, det var en intimiderende oplevelse Selvom jeg havde sat mig op til det, jeg følte, jeg var klar, og det viste sig heldigvis også, at jeg var. Men øh, jeg havde fået min debutkamp nede i Sønderborg BFG Fight Night. Nede hos det også John og, øh, og hvad hedder og det? Mads. Og Mas Og ja. Og øh, jeg var blevet matchet op med en lokal marker Så jeg kommer ind i Humlehøjhallen med i hvert fald 600 mennesker, der sidder og buer af mig. Og det var lidt... Øh... <laughs> det var sgu lidt nervepirrende. Men det gik det gik jo godt. Altså, det, der, der, jeg tror, jeg så midtede min modstander efter 50 sekunder, og der blev der meget stille ind i den sal. Øhm, men det var en helt vild oplevelse, selvom det, jeg kan huske, at jeg var vred over, at det kun var 50 sekunder, fordi at jeg følte, at jeg havde trænet op til mere end bare det. Mm. Og allerede der, der det, første, det eneste, jeg fokuserede på, det var, var min næste kamp. Jeg skal bare derind igen. Ja. Og det, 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 det er nok fordi, at jeg... jeg jeg vil ikke sige, at det er et som et trip for mig at gå ind i i buret. Øh, og det er nok et mix mellem et trip og noget terapi i en eller anden slags fordi at det det, det scratcher ligesom en itch, jeg går med ja. og, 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 og som jeg har brug for at få scratcher helt klart jamen, jeg, tror godt, når du sidder og sidder og definerer det på den der måde, så kan jeg godt sådan, der er et eller andet adrenalin kick, der der sker noget i kroppen, der bliver nogle, der bliver forskellige endorfiner, dopamin og sådan der bliver frigivet, som, giver dig et eller andet form for rush at stå i det her knald eller fald, hvad hedder det, lev eller dø, for at sige, fordi det er lidt sådan en følelse at man går ind og siger, det her, det er alt eller intet. når vi står alene tilbage derinde, jeg ved, at dommeren også er der, man har kun for at passe på os i, i værste fald, ikke? så, øh, så er det dig og mig, og nu er det alvor, og nu, øh, nu er der kun en af os, der kan være den, den sejeste, eller den stærkeste, eller bedste. Øh, så det kan jeg godt, det kan jeg godt følge dig i. Jeg tror, det der med, og nu spurgte jeg, nu spurgte jeg min tidligere om det også, og jeg tror at jeg også, at jeg gerne vil snakke med dig om det, det her med, tror du, at rejsen havde været anderledes, hvis du var gået ind og tabt på 50 kunder den første gang? Havde det defineret noget for dig i forhold til, hvad, hvor du var, hvor, om du var fortsat? Mm det tvivler jeg lidt på, for hvis jeg skal være lidt, hvis jeg skal finde noget selvindsigt frem, så er jeg et meget oponerende menneske. Jeg er stedig, og jeg, jeg nægter simpelthen at se mig slået. Og når det så engang imellem sker, at jeg er tvunget til det, så er det selvfølgelig også noget af det hårdeste, der sker. Ja. Øhm, men, men jeg er ikke i tvivl om, at havde jeg gået ind og fået en røvfuld i min første kamp, så havde jeg selvfølgelig lige skulle slutte den mm. i omklædningsrummet og lige, lige lande i det. Men så havde jeg været tilbage i træningslokalerne igen to dage, altså så snart jeg kunne, fordi at, så skulle jeg ind og bevise det for mig selv. Hvor, hvor ligger den sted for? Oh ja. Jamen, jeg tænker, at jeg til dels kan tilskrive min kære Morten, at jeg måske har kopieret hende. <laughs> uh, men uh, så også, at jeg har haft en opvækst, hvor at jeg nok både er blevet sat i nogle scenarier, og jeg har sat mig selv i nogle scenarier, hvor jeg har været nødt til at være så stedig, mm. øh, For for så altså, ligesom at overleve. Ja. Og det, er, øh, man kan sige, det, det, er blevet lidt et tvækket svært, men jeg prøver at bruge det til, som styrke. Der er ingen tvivl om, at, at hvad kan man sige, den, øh, den bagage, vi har op gennem vores opvægts det er jo selvfølgelig med noget, der definerer os som, som mennesker. Mm. Men når vi snakker sådan rent kampsportsmæssigt, Øh, så tror jeg, at, at selvom vi nogle af os skal haft en, en hård opvækst eller et hårdt liv, og det er der mange inden for kampsport, der har, fordi de måske ender inden for kampsport, fordi de har brug for et sted, hvor der er en eller anden form for struktur og, øh, ja. og stabilitet, mm -hmm. som gør, at der er noget, der kan læne sig op. Der er noget, de ved præcis, hvad er, hvad de får, og de ved også, hvordan det kan dræne kroppen på den gode fysiske måde, som gør, at det også skaber noget, noget indre ro, ikke? Ja så det, det, kan, det kan jeg sagtens forstå, øh, eller se, forstå mig i. Øh, jeg er så også glad for, at du fortsat, og det ikke var, du, eller nu var tabt du, at du, at du tabte i kampen, men, men at det ikke var end der, fordi at, øh, at du har jo en, øh, du har en, hvad tror jeg, du finder frem til, jeg finde frem til syv, eller du har flere amatørkampe. Kan du så mange du har noget at have? Ja, altså det, hvis man kigger på min tabology, så er den jo så er det den fire, så, jeg jeg. så er den håbløs og ja. mangelfuld. Jeg mener, at jeg... Øh... Stoppet på enten 14 eller 15 amatørkampe. Okay, og så er der jo en del flere ja. end det, jeg kunne finde frem til, når jeg sådan sad og søgte søgt på det. Ja. Hvad, når du sådan tiger tilbage på den her amatørtid, fordi jeg har både... Du har både vundet over øh, en, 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 en fyr, som din øh, træningsmejler Rik har mødt som, som pro i, i Ejner Bergby. Øh, du okay. har tabt til Jonas Trost, som også er professionel i dag i MMA. Eller, øh, og, øh, og det forestiller mig så, at der har du kæmpet lavere den dengang. Absolut. Der var øh, du i, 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 70, eller, eller? Jonas og vi mødtes i 70 i sin tid. Ja. Øh. Som så er vægtklassen under der, hvor du er i dag. Ja, ja, det er det jo så. Man kan sige, at der er også yderligere den forskel, at fra amatør til professionel, der er vækkottet jo en, kan man sige, en, en, anden faktor ja. også. Men jo, jeg kæmpede normalvis 77 som amatør, ja. og har fortsat med det som pro også. Men den ene kamp, der gik jeg ned til 70. Var det med til at definere, altså ikke, for at tage noget for Jonas, for Jonas er sgu en fed fyr og levere nogle underholdende kampe, men vi har før snakket, eller jeg har før været inde på det her med weight cut, hvor meget betydning det har for, for det, du leverer på dagen. Der er langt fra 77 til 70. Ja, yeah, absolut. Og hvis du en kodder for at være i 77, var det her klot, så for stort, der var, var springen om, at du en vægt, der ned for stort? Nej, jeg tror i og for sig ikke, det var vægten, der gjorde udfaldet den aften. Øh, vil jeg have foretrukket at kæmpe kampen i 77? Ja, men det havde ikke været <laughs> helt fair for Jonas eller. <laughs> nej, nej. nej. Øh, og det... Altså nu vi er vi jo kammerater i dag, Jonas og jeg. Øh, jeg har svært ved at analysere alt for meget på den kamp, fordi ja. at det, det er sådan... Det er, jo, det er jo træls at se tilbage på et nederlag, men, men, men jeg tror også, at jeg passer lidt på med at analysere for meget på den, for ikke at give mig selv de her undskyldninger, som der var også vægten, og der ja. var også ja, det, ja, der, at jeg ja, kæmpede ja. på udebane og sådan. Ja. Så øh, det var en kamp, og jeg fik, jeg fik i hvert fald lært, at jeg ikke skal kæmpe 70. Ja. Ja, øh, det, og det giver endnu bedre mening for mig nu, fordi jeg tror, da jeg fik det her spørgsmål, var jeg sådan lidt, hvorfor spørger han om det? Men jeg har faktisk fået et, spørgsmål fra Jonas Troels, der har skrevet til det, eller et, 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 sådan et, et, et besøg om, om du godt vidste, at du har et pisse over kranje. Ja, det, <laughs> det må også det, være det, i relation det, jeg, det, til kampen. Det, det, det lærer Jonas jo den aften i hvert fald. Ja, hvad, så... hvad, altså noget bestemt han sådan, øh, fordi jeg kan ikke huske den kamp. Den er. for jeg altså, før, min øh... kampen afsluttet, ved, at jeg ligger flat ud på maven og Jonas sidder på ryggen af mig og slår mig ned, ja. han rammer mig perfekt lige bag ved ørerne væk. Okay. Så altså. Ja, ja, så, så, så det har mere været det, Det jeg har, det, det, det har, det, det har, det har gjort ondt i hænderne på at slå på dig alligevel. Ja, og så ja. altså, samtlige gange, vi har trænet efterfølgende, der, der hævner jeg mig også jo. Det. <laughs> og det er jo det, der er det fede ved det, fordi det tror jeg, at, at noget af det, som vi måske til tider dog, kan være lidt for dårligt til hjemme, eller måske generelt i miljøet omkring kampsport, det er med, når en kamp er slut, og du ikke længere er modstander, så har du faktisk en reel god mulighed for at kunne hjælpe hinanden i et lille land med en sport som MMA, for at kunne klare dig bedre internationalt. Ja. Og det kan jeg til tider godt være sådan lidt, kom nu lidt, lad os nu prøve at hjælpe hinanden for at faktisk noget længere. Og der er jeg helt enig Altså jeg har personligt aldrig kunne se idén i at være... Øh, altså jeg er i det hele taget ikke til alt det der med, øh, med frem og tilbage. og for, for... Nej, nej, nej. Det er nej, nej. jeg ikke. Og jeg tror ud af de... Øh, den, næste kamp, jeg kæmper, det er min fuldkontaktskamp nummer 30. Jeg tror, der er vidderligt kun en ud af dem, som jeg ikke har det super godt med. Ja. Og det, det vil jeg lade, Det må være mysteriet omkring, hvem det er. Ja, Men, ja, ja. men der er vidderligt kun en, jeg ja. ikke har det godt med. Ja. Så, og det, det, synes jeg er en ganske fin statistik. Men, men det er også det, det jeg gerne ser at andre, de måske prøver at følge det eksempel lidt, fordi at der er ikke nogen grund til, at man skal være ude, når de kampen er overstået. Vi har lige prøvet at myrde hinanden aktivt i, i, to gange tre, tre gange tre, eller to gange, eller tre gange fem minutter. Så ja. det er det. Og så kan man sgu bare give en anden hånd bagefter. Hvis man så ikke kan lide en anden, så, så er det det. Så, så, er det, hvad det er, men derfor kan man jo sige, at, at, at de har det mening. Nu, nu så jeg tilfældigvis, at... Øhm at Mikkel Hennings og Oliver Worm har ikke, de har jo ikke haft nogen industrier ja. eller noget på nettet, men at de har, de har i hvert fald trænet sammen i, på, på et tidspunkt efter deres kamp, ja. fordi det er jo selvfølgelig også det, mener, de er i, to klubber, der er forholdsvis tæt på hinanden. anden øh, I din vægtklasse godt nok, nu er, er, Oliver så på vej ned i 70, men, men lige meget hvad, så giver det jo mening, det der med at kunne, øh, om, om den ene eller anden vinder, det er jo, hvad det er. Det er, bedst på dagen. Det er nødvendigvis det definere, om du stadigvæk kan bruge hinanden til noget positivt bagefter. Øh, så det synes jeg, der er, det der er en, en, masse positivt i. Vi går hjem til, vi går hjem til, til Odense, hjem, vi går tilbage til, fight, til Fighter Center Odense. Ja. Fordi det, det, det skifter jo stille og roligt karakter. Øh, jeg tror, kan det, ja, kan jeg kan huske det rigtigt, Sælger Ottos klubben eller lutter han den, og, øh, og så på et eller andet tidspunkt, så kommer, kommer Sonny og, og Julie til? Ja, yeah, altså der sker det her øh, generationsskift i Fighter Center Odense, og øh, jeg har egentlig meget, godt, øh, meget god indsigt i, hvad der er sket, for jeg, jeg hoppede selv ind i bestyrelsen på det her tidspunkt, yeah. og øh, i store træk, så er der ikke så meget, der ændrer sig. Otto han trækker sig ud af bestyrelsen, og... Øh, så står vi en god håndfuld mennesker tilbage, som der besluttede, nu prøver vi at sadle om. Vi, øh, vi, kører det, som vi altid har gjort, men det bliver en ny indpakning, så vi skifter navn til Supreme Combat. Og et halvt års tid før da, der er Simon Carlsen trådt til som øh, head coach. Jeg tror, vi forsøger at køre det her Supreme Combat videre et års tid. Og altså, vi hænger lige med, med neglen hele vejen igennem. Og til sidst så bliver Claus kontaktet af Sonny, så. som der siger, at han har tænkt sig at starte klub op, og han har lavet et samarbejde med ingen ringer end Martin Kampmann. Ja. Det melder Claus ud til os andre på et beslut, eller et bestyrelsesmøde, hvor til vi enstemmigt siger, lad os bare lukke butikken og, og hoppe over. Og hoppe med det. Fordi nu havde vi slås med det til paslingen og prøvet at holde det kørende, og det kunne ikke give sig hverken økonomisk eller sportslige resultater. Vi fik ikke det ud af det, som vi lagde i det. Ja. Så det kom som sendt fra himlen, at Sonny åbnede. Ja, han, det. han valgte at starte Great Danes Fight Club, som, som det jo hedder i dag. Ja. Og, øh, og jeg nu er i nogle øh, fantastiske store lokaler, ja, absolut. som også har øh, opslugt øh, en, en tegbokseklub og en, en tegtræner, som jeg ved, du også har en, ja. en god relation til. Det kommer vi også nærmere ind på. Øh, og, øh, og efterhånden er, er, en, er en ret stor klub med, med, med et par hundrede medlemmer. Ja, jeg er, øh, jeg er sikker på, at vi er som I hvert fald øh, over 400 medlemmer, ja. Og, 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 støtte, og støtte stigende, jeg synes det er i hvert fald, når jeg ser på, efter I har øh, fået de ekstra lokaler til, Absolut. Øh, at, der, at der er kommet en, en endnu større interesse for, øh, for transport nu. Jamen, sådan. det er overhovedet ikke unormalt, at vi har pladsmangel på flere af vores hold. Mm. Så det, det er også, jo, og, at vi har fået de, så meget mere. Og det, her, og, og det er jo det, der, det er jo det, der sådan lidt, det er jo altid sådan lidt en, en spænding. Nu ved jeg da, at du er en del af, af, af ejerskabet i Great Ends, men stadigvæk, man er en del af en og det er, det er ens andet hjem fordi man mm. bruger så mange timer ja. på, på modden i øh, og alt det udstyr, nu, også er, så, uh, så bliver det også en del af ens eget. Jeg siger også, uh, hjemme hos os i Arturave, selvom det ikke er os. Jeg er jo stadigvæk bare i medie, men du ved, hvad jeg mener. Ikke? Um, og det er jo det, jeg synes, der er, det er, jo det, der er så fascinerende, at, at selvom det er en individuel kampsport, og det er os selv, der går alene i buret, så er det hold og den klub og de mennesker, der er omkring os, det er nogle af de vigtigste personer, udover vores, vores koner, og kæreste og vores børn. Øh, så så er det er vores anden familie, fordi det er, det er trods alt dem, vi, vi sveder, griner og græder og hvad vi nu ellers gør, når, når det bliver hårdest. Ja. Øh, og, og det er måske også der, man ser os mest sårbare på nogle punkter, fordi man bliver presset ud i ekstremerne, når man skal forberede sig. Til, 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 kampe. Jeg ved i hvert fald, at min, øh, min mentalitet har, har, har også været op og ned i, i perioder, hvor jeg har været rigtig presset til træning og, øh, og stået bagefter og været, været fuldstændig udlagt, fordi at, at, jeg slet ikke troede på mig selv længere. Øhm, det, det er i hvert fald noget det, det har, Det er nogle af de erfaringer, jeg har taget med mig fra. Ja. Hvor de så også løfter en op igen, ikke? Absolut, og jeg er så taknemmelig for mange af de relationer, jeg har fået gennem kampsport. Det har været... Altså nogle af de venskaber, jeg har fået, det, det, er mennesker, jeg aldrig vil være foruden, og det er mennesker, som der har både bedre gjort mig og har kan man sige, løftet hele rejsen så, altså virkelig meget. Og det, det er en af de ting, man også kan få ud af en kampsportsklub. Det, det er det helt sikkert, og det tror jeg, at vi kan sige til alle jer derude, som ikke øh, har fornøjelsen af at træne kampsport, eller har prøvet det, og har lysten til det, så er det altså meget mere end at gå ind i bur, eller i bokseringen, eller på tandvassen og træne grappling. Det er altså også et, et fællesskab. Det er det her foreningsliv, som man snakker om, ja. øh, som, som kampsporten altså også kan, og det, det, er, det er helt fantastisk. Simon, vi, vi drejer os stille og roligt tilbage til, øh, til din karriere, til din, øh, til din øh, ungdom, til din spæde start. Du, øh, du når at have de her øh, 15, 15 kampe cirka, som, øh, som amatør. Hvornår går det sådan for alvor op for dig, at, øh, at du egentlig øh, skal, skal tage steppet til at gå over og blive professionel? Har det sådan hele sådan været målet, eller er det noget, der er sådan kommet på, på vejen igennem den her amatørkarriere? Ja, yeah, altså fra det øjeblik, jeg havde min første kamp i Sønderborg, øh, der, der var jeg klar over, at det her det var noget, jeg skulle bruge markant mere tid på. Hvornår jeg blev enig med mig selv om, at jeg ville være professionel, det er jeg ikke helt sikker på, men jeg blev i hvert fald sikker på, at det var vejen, jeg skulle gå. Øh, jeg kan ikke huske, hvad nummer af kampe det var. Vi er over 10 kampe, der kæmper jeg ved Cage Warriors Academy oppe i, i Frederikshavn. Ja, yeah. og... Øh... Som jeg kommer ud af buret der, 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 og vi kommer ned backstage, der kommer Sonny løbende og nærmest vælter mig og råber, så det nu, så det nu. Hvad nu, Sonny? Nu er du brug. Nå, jamen det ramte mig lidt som en i hovedet, og det, så, så kom jeg hurtigt frem til konklusionen, jamen det må være den naturlige udvikling med, med det, jeg har rent og brugt min tid på de, de sidste mange år efterhånden. Det går desværre ikke helt så hurtigt som, som forventet, fordi at... Kom corona. Ja, først der var det svært lige at finde en kamp. Ja. Øh, og så besluttede jeg mig for, at jeg kan ikke gå og bygge for meget ringrust op, så der var også en ting, jeg aldrig havde fået krydset af som amatør, der var lige de danske mesterskaber. Jeg havde deltaget tidligere, men, ja. men aldrig formået at vinde. Og øh, jeg vinder så DM 2018, mener jeg det er. Ja. Øh, for ligesom sådan, at cementere helt, at det var det niveau, jeg havde. Og så ramte corona desværre jo. Ja. Men kampen med Frederikshavn, hvis jeg husker den, var det ikke det kort, hvor jeg også kæmpede mod? jo, jo. Det var i 19, var det ikke det? Fordi det bliver min sidste professionelle kamp. Så kan det være, jeg er ikke så lidt rundt i ovnen. Ja, ja. Fordi, ja det... men, det er jo ikke for, for, at tage noget fra din, nej. For din historie. Nej, nej, men, nej, nej. Øh, men som jeg lige husker det, så var fordi, at kampen, jeg havde til øh, Wars Academy i Frederikshavn, var min sidste professionelle kamp. Det var den kamp, jeg havde efter Columbo. Ja. Øh, og derefter kommer corona, og så stopper min karriere. Det er rigtigt, jeg er rundt på et borgerstal, fordi fordi det DM, jeg vinder, selvom det, det har så været 2019, må ja. det have været, men det bliver afholdt i 20, fordi, at der, ikke fordi var mulighed, der ikke var mulighed. Det er, det er rigtigt, ja, sådan. du har ret. Ja. Og det øh, ja, derefter så, øh, så går jeg jo egentlig bare og venter på, ja. at muligheden byder sig. Ja, og, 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 og stederne lukker jo, og ja. der er ikke rigtig de samme træningsmuligheder Nej. og alle de her ting. Men øh, jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange fejder, der har, har lavet corona, i, hvad kan man sige En slags uh, career killer Ja Og jeg havde lidt den indstilling At ved du hvad, Min professionelle karriere Den er fandme ikke engang gået i gang Den har ikke startet endnu Så Så jeg, jeg venter Holder mig i gang Og Jeg formoder at holde lige med lige også Og så Var det i Det har været i slut... 2021 Til FT Fight Night øh, Nej Ikke FT Fight Night MMA Fight Night yeah. øh, Hedde det I Helsingør Ja yeah. Ja yeah. Der, og det var, det var der, jeg kunne huske det med Helsingør og relationen, så da jeg hørte det med Nacho og så sådan lidt, Åh, der er mange relationer her i forhold til, hvor det er, man er fra. Ja, jeg har mange hjemmebane. <laughs> ja, det må man sige. Du møder Martin 8 år, som ja. i dag er træner i Rumble Sports. Ja. Jeg mener ikke længere, at han er aktiv, eller har i hvert fald ikke været det siden den kamp, så vidt jeg husker. Nej. Øh, møder du i din debutkamp, ja. øh, og øh, vinder på Killotine Show i 3. omgang. Ja, ja. det var halvvejs gennem tredje. Ja? Ja. Øhm, så var karrieren ligesom startet, så var du professionel, så fik uh, Sonny's ord for alvor uh, uh, noget, noget at gå med, og, uh, og hvad kan man sige, uh, du, uh, du har ligesom sådan besluttet for, at det nu, nu er det vejen at gå, det er den vej, du skal. Ja, jeg skal i hvert fald se, hvor langt jeg kan tage det. Ja. Du, øh, du ender med at kæmpe for i magalæret på din, på din næste gang, mm. hvor du øh, så også oplever at løbe ind i dit, øh, dit første nederlag. På, øh, på samme vis, som du selv har vundet, så bliver du også selv fanget i dit choke Ja. Karrieren er i gang, og du er, du er på magalæret, og du, du signer også, nu kan jeg sige med os, fordi jeg også selv sidder yeah. med den rolle. Det gjorde jeg ikke dengang. Så du signer med eller og, og på, kommer kontrakt der. Øh, hvad man vil sige, en, en, en startkarriere med, med en sejr nederlag, øh, sådan, der kan man godt sådan lidt, åh, hvad, hvad, så? Hvad skal vi? Hvordan, hvordan skal jeg definere mig selv? Og, øh, og, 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 der er ikke, øh, det, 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 er jo, det står sort på hvidt. Vi kan jo ikke rigtig til noget fra, at, at, din rekord i dag hedder 4-3. Du, øh, du præsterer, øh, du præsterer øh, vanvittigt godt, øh, i, øh, i, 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 nogle perioder, og andre gange, så, så er det ligesom om, så, øh, for mig at se, og det er jo ikke for at tage noget fra dig, men for mig at se, så er der nogle gange, hvor at, øh, at, at du ikke rammer dagen, eller at der er, der er noget, der står i vejen. Øhm, og det, det var egentlig det, jeg egentlig gerne ville ind på, fordi det tror jeg er en af de sådan, de, sådan, der sidder jeg lidt med sådan en nysgerrighed. Fordi når jeg sidder tilbage og titler på de modstandere, for jeg har jo siddet, jeg har jo set alle kampe live, det er jo fornøjelsen af den rolle, jeg har i dag som kommentator, så, øh, så kommer der nogle gange sådan lyn og torden til mig og, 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 og saver dem fuldstændig over, og er fra en anden verden. Og, og, og andre gange, så, så virker det som om, at, at det med at træde ind i bur, det, er, det kan være pisse lige meget. På et eller andet punkt måske, når man ser det udefra. Kan du ikke prøve øh, at... Kan, kan, du, kan du åbne lidt op for den dør og prøve at, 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 få os lov til at komme en lille smule indenfor i, i Simon Seilers øh, yeah. univers? <laughs> øh, fordi <laughs> det er at, Ja, det, ja det, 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 tænkte jeg, men, men jeg tænker, fordi det er jo... Det er jo... Altså, jeg, lige for, inden, vi, inden du får lov til at åbne helt op. Øh, fordi jeg har jo jeg har mange forskellige med herinde som jo både er ubesejret bokser, eller ubesejret det ene og ubesejret det andet, og holde nullet og alt muligt andet. Og, øhm, og man kan sige, øh, for dig, der har det ligesom været sådan knald eller fald. Øh, det, det, er, det er, hvad kan man sige, når vi kigger tilbage på det, så er det jo aldrig, så er det aldrig tredje omgang. Det er første eller anden. Øh, så det, det er jo underholdning, det er jo, det er jo fantastisk. Øh, og lige bedst, som man husker dig fra sidste kamp, hvordan du sad en eller anden over, mm. så ser vi dig kamp efter, hvor du måske er lidt sådan ikke samme sted. Ja, yeah. yeah. altså... Kort fortalt. Jeg, altså, hvor jeg er rent mentalt, det har en kæmpe stor betydning for, hvordan jeg kæmper. Ja. Og jeg har i de snart, det de snart 10 år, 11 år eller sådan noget, jeg har trænet og kæmpet nu, der har jeg væltet meget frem og tilbage i at finde ud af, hvad for en mentalitet det egentlig var, der passede bedst. Og... Det er egentlig, altså, hver gang, der finder jeg frem til, at det er fjollet, at jeg bruger så meget tid og krudt på det, fordi at den mentalitet, jeg har brug for, den kommer oftest til mig, når jeg står inde i buret. Ja. Og de gange, jeg har overtænkt det, der har det netop endt med at bide mig i røven. Øhm, man kan sige, min anden professionelle kamp, der var det faktisk en helt anden faktor, det var ren og skær hovmod. Der, ja. der lå jeg i, hvad jeg følte var en halv guillotine og tænkte, jamen brænd du bare din arm ud? Ja, præcis. Og lige pludselig så følte jeg, at mit hoved var ved at ryge af. Ja. Øh, så havde jeg også en kamp ved Fight Club Russia op i Sverige. Her. Ja, mod øh, St Christian St Stienberg. Ja. Og der var det det her med, at jeg havde overtænkt en gameplan. Jeg havde overtænkt, at det er det her, der skal ske, at jeg skal have mit hoved det rigtige sted, osv. Videre, videre. Der så står derinde så kunne jeg ikke engang komme ind for slagrækvidde af de der de lige knap to meter lange arme, eller hvad ja. han har. Det, det, så for mig, der er det absolut det mentale. Hvis ikke jeg er det rigtige sted mentalt, når jeg, når jeg, når jeg hører min musik start, mm. så, så kæmper jeg ikke til min bedste, hvad kan man sige, efter mine bedste færdigheder, eller op til mine bedste færdigheder. Jeg har vundet kampe, hvor jeg ikke har været der mentalt, men har så også gået med følelsen, eller gået derfra med følelsen af, at jeg kunne have gjort det meget bedre. Ja. Så det er egentlig det, er en, det, er en, det er den, en, en meget fyldsgørende og kort forklaring, det er, at det er det mentale, ja, at det kan svinge meget for mit vedkommende. Jeg tænker, ikke, ikke, ikke fordi vi skal til at tale ind i, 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 i metalcoach og alle mulige andre ting, men, men jeg forestiller mig, at hver øh, øh, det arbejde, du har, som jo også er med til at udvikle os øh, og arbejde som socialpædagog, det er, gør jeg jo også selv, det har jeg i hvert fald gjort en masse for mig, fordi at man gennem det arbejde med at arbejde med andre mennesker bliver også bevidst om noget omkring sig selv. Yeah. Øhm, har du har du gjort noget? Fordi jeg synes stadigvæk, at jeg har set dig øh, kampen mod øh, hvad hedder det? Øh, kampen mod øh, skal jeg se, jeg er lige stående her faktisk. Øh, mod Gabriel Vejsano. Yeah. Øh, tilbage til eller volume 12. Øh, der virkede du. Øh, der virkede det som om, at du til at starte med måske et var der. Men der var noget i dig, der tændte. Du bliver ramt af en rimelig hård uh, overhand, mener i starten af kampen. Ja. Og så kommer det her knæskridtet, hvor du i forhånd også havde noget lyskebrok, tror jeg, vi snakker om bagefter. Du havde et eller andet med, ja. med, med, med lysten som, som havde generet dig, som også havde drejet dig lidt træning op til. Men mange havde nok bare sagt, ved du hvad? Det er okay, vi stopper den bare her. Men, men det, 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 det skulle ikke definere dig. Det er klart en af mine højdepunkter, af de kampe, jeg har siddet og kommenteret, hvor jeg måske også levede mig aller, aller mest ind i, i stemningen i hallen, fordi det var noget helt særligt, og det tror jeg også rigtig mange har set på, på eller sociale medier, at lige præcis det øjeblik der, der var du, der var du et sted, hvor at, at intet kunne stoppe dig, da du for, da du for alvor forrejste og for, forvent den kamp. Øhm, kan du selv huske tilbage på det, sådan rent mentalt? Absolut. Altså, <clears throat> Æ, de mange kampe, jeg har haft efterhånden, der det, de, de, de færreste af dem, jeg husker helt så godt, som, som kampen mod vej han, han fanger mig på helen. Jeg havde en helt anden idé om, hvad han havde tænkt sig. Æ, så han kommer, han kommer, med en gameplan, der var fuldstændig uforventet fra min side af. Jeg troede faktisk, at han ville komme ind og bryde med mig. Lige pludselig så begynder han bare at stå og smide mursten i hovedet det, det, det tog mig lidt på sengen, og jeg, som jeg husker det, så når jeg sådan til en vis grad lige at få scrambled lidt om igen og få begyndt at svare tilbage, for jeg også klippet ham med en albu. Øh, <laughs> jeg klipper ham faktisk med en albu kort efter, at han har givet mig det kort, som jeg får over, ja, venstre øje. over venstre øje. Og midt i kampen, der tænker jeg, fordi at jeg opfanger at der er blod, siger jeg: "Yes, kraftede mig om ikke. Jeg kottede ham med den albu." Men som jeg bouncer lidt videre, så kunne jeg mærke at mit eget øjenbryn. Det flappede. Og det, det, det var selvfølgelig lidt demotiverende. Men igen, den her stedighed, jeg har i mig, det fjuler den kun. Og da jeg så får det knæ her i skridtet, de første 10 sekunder, der, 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 der tænker jeg slet ikke. Der prøver jeg bare at være i det. De næste 20 sekunder derefter, der har jeg nok givet lidt, givet lidt op. Fordi jeg var overbevist om, at det her, det kan jeg ikke. Jeg hmm. følte ikke engang, at jeg kunne stå på mine ben. Men som jeg får noget bevægelse i gang, og ligesom får gang i et mantra, der hedder, at jeg giver ikke op, jeg giver ikke op, så kan jeg stille og roligt mærke, at jeg begynder at finde tilbage. Og det, der så afgør det for mig, det er, at der står to stævnidæger inde ved mig, og dommeren, Martin, Martin Rød, Martin Rød ja. og han siger til, til den ene stævndommer, at øh, jeg tror, vi stopper den. Der, øh, der får jeg fanget Martins øjne, og jeg tror meget samme bit, så siger jeg til ham, det gør du ikke. Og derfra, der scorer jeg så et pokerfjæs på, fordi jeg har stadig ondt. Ja. Øh, men jeg får lov til at kæmpe videre. Og jeg husker det som, at jeg går ind og får et par på skallen mere, før, ja, det før at jeg så fanger ham. Fanger med den her triangle. Ja, og jeg får op, det var faktisk opkigget, som jeg husker det, der gør ja. ud Ja, du, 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 du er nede lige på canvasen, hvor han ender med, at, du laver et opkik, og så ender han faktisk ind i, i, din triangle. eller i, stort, ja. stort set ind i han, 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 ender lidt øh, limp i min, i min guard, hvor jeg så får sat den triangle heroppe. Og altså, jeg, på intet tidspunkt troede jeg, at jeg havde den triangle. Nej. Jeg var overbevist om, at jeg bare skulle holde fast på den for det ja, ja, ja. og overleve runden, som ja. Jørgen kunne lappe mig lidt sammen. Helt klar. Men jeg får hans albu over til sidst, og det føles stadig ikke, som om det er nok, så jeg begynder at lægge og stikke ham nogle albuer, men der taber han så heldigvis. Og, ja. Som du selv siger, stemningen i handlen, den var... Den var altså, et ro. Det, øh, det, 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 var... det var det det var, det rigtig vildt, og øh, og det, er jo, og det er jo det, det er jo det, det kan, og det er jo også det, jeg synes du har været med til at, at definere lidt sådan, fordi jeg, på nogle punkter så, øh, så er vi jo i en verden, hvor at det handler om os selv og vores egen karriere, men vi er også med til at definere lidt, hvem der bliver fan af sporten og den stemning, vi har set i hallen. Øhm, og der er nogen, der er sådan ok til det, der er nogen, der er dårlige til det, og så er der nogen, der også er gode til det. Og der synes jeg, at du har været med til at være rigtig god til at og kan man sige, at få sat stemningen i halen, både fordi du har faktisk fået nogle fans og nogle støtter, og nogen, der gerne vil, der, der, der under dig, og, nå hele vejen med din karriere, men samtidig også med, at, at din karakter og din person er med til at gøre et eller andet ved, at folk har lyst til at støtte op. Forstår du, hvad jeg mener? Altså, ja. den, den, tilgang, du lidt har til, når du kommer ind, den måde, du også lidt møder publikum til med din atmosfære, og ikke bare går med sådan en stone face og tænker, Nå, nu skal jeg bare ind og kæmpe. Men at man lidt kommer, man har lyst, til at tabe lidt af det her vildskab, lidt af det her ejhed, som godt må komme lidt frem, fordi det er, det er en gladiatorkamp på et eller andet niveau. Det er, det er en kamp om liv eller død. Det er en, det er en kamp, som i sidste ende handler om, at, at vi skal have, vi skal have med. Ja. Fordi det er med, dem, der er med til at definere, hvor sport kan eksistere. Fordi at øh, jeg vil våge påstå, og som det professionelle amatør, at øh, halvdelen af dem, der er i Dansk MMA, de vil nok forsvinde, hvis det bare var i, øh, i øh, Bagsværhallen øh, kl. to om eftermiddagen, uden nogen tilskuer, og øh, man bare skulle ind og slås. Det kunne, det kunne der meget vel være noget om, ja. Der er i hvert fald, der er i hvert fald noget ved det her spectator-segment, yeah. som folk ved at få den her form for anerkendelse, jeg oplever, og det er det, jeg synes, du er med til at, at skabe os. Tak for det. Øhm, og det synes jeg også, vi ser, når vi kigger videre, Simon, når vi kigger på... Det er jo lidt sjovt, når man sådan kigger på det, og kigger tilbage på din på din... Hvad kan man sige? På din karriere, så har du også kæmpet bedst på hjemmebane, eller i Odense. 12 var i Odense, 17 var i Odense, hvor den sejr var. Jeg kan ikke huske, jeg mener også, at den, du havde mod mig, Celino Temo, Ke Kemna. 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 Ja, det var også i Odense. Det var også i Odense. Ja. Øh, og, øh, og den første var så også på hjemmebane i Helsingør øh, og øh, for os var i Sverige og så har du kæmpet i Middelfart, som jo er tæt på hjem men alligevel ikke øh, og jeg er ikke huske, hvor den første magt, kamp var bare hen mod, øh, mod Alireza Rasuli men det var også betyder det noget? Betyder det noget at være, være i, øh, i vante omgivelser tæt på hjem? Måske sove i egen seng øh, hvis jeg kigger tilbage, bare for at sammenligne, så du fortælle mig, om, om der er noget tid i det her. Jeg mener stadigvæk, at det sted, hvor jeg har kæmpet allerbedst, det var mod Christian Columbo, det er nok den kamp, jeg ser tilbage på, som var min største i min karriere. En af de ting, jeg har taget med derfra, ud over kampen og sejren og hvad de nu ting er, så var det faktisk, at jeg var sammen med min familie indtil klokken 4, hvor jeg tænkte på alt andet end kampen. Jeg brugte overhovedet ikke noget energi på at skulle sætte mig selv op. Jeg lagde mig til at sove, tog en lur. Det var først, da jeg satte mig ind i bilen og lukkede døren, og hvis nu kører jeg ud i hallen. Det var først der, at jeg siger, nu det er det alvor, at jeg ligesom kunne lægge det fra mig, hvor jeg før i tiden har du og tænkt tusind tanker om, og oh, nu lukker du burde, og nu skal jeg det en eller anden. tredje. Ja. Kan du, kan du, kan du Jamen, tror, noget af det jeg her? Jeg tror, jeg ved, hvad du mener, ja. Øhm, så jeg tænker bare, når du har været på hjemmebane ude, så forestiller mig, at din familie har været omkring dig stadigvæk til et ja. eller andet tidspunkt. Selvfølgelig. Øhm, jeg ved ikke om jeg kæmper bedre på hjemmebane eller på udbanen. Altså, jeg har haft både gode og dårlige scenarier i, hvad kan man sige, i begge regier. Ja. Øh, Eksempelvis så kæmpede jeg også som amatør i sin tid ved det første Cage Warriors Academy i øh, Danmark, der blev afholdt nede i Nykøbing Falster, som ja. der var om noget også er en form for hjemmebane ja. for mig, da jeg har boet dernede i så mange ja. år. Øh, det er, den, det er nok min mest elendige kamp nogensinde, hvis jeg selv skal... <laughs> hvis du selv skal fremhæve det var tre gange tre minutter, hvor jeg render rundt og slår huller i luften og forsvarer submission attempts fra mine modstandere. Ja. Så det her med, om det er hjemmebane eller udebane, det, det, har jeg egentlig ikke rigtigt et bud på. Øh, men selvfølgelig er det rart at, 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 være i nogenlunde vante omgivelser og selvfølgelig også at have sin familie. Jeg, jeg, jeg er meget... Øh, afhængig af både min kone og mine børn. Så ja. Deres, du, deres støtte er. Absolut. er ja. Altså mine børn er mine største fans. Uh, det, fantastisk. Og det er en fantastisk. Altså det er virkelig. Det, ja. ja. Det, det, det lyder fjollet at sige, at jeg gør det for dem, men det er ligesom et element, det også har fået nu, hvor mm. de har også en forventning til, at far er god, så far han skal også ud og præstere for de to. Jo. Det, det er klart selvfølgelig, det, og, det, og det tror jeg et eller andet sted også, at det tror jeg de fleste fædre eller, eller folk, der har børn, kan, kan i den der med, at anerkendelsen vores børn ja. er, er noget helt specielt, og kan man de dem en oplevelse af, at, øh, at man er den sejeste i verden, jamen så, øh, så gør det noget herinde, ikke? Absolut. Øh, så det kan så det, jeg sagtens følge i. Vi skal, vi skal til at kigge lidt lille smule fremad, for mm. nu har vi så, så småt været øh, det meste af din karriere igennem, sådan i, øh, på godt og ondt, og, og noget mindset, og nogle forskellige ting. Øhm, vi, skal, øh, vi skal kigge i det hedder den 28. september. MMA er tilbage, og det er det for første gang på Lolland, sidste gang var du på Falster, og nu, øh, nu kommer med dallet til Lolland med, med vores show, mm. og øh, det er i øh, Natskov Idrætscenter, tror jeg det hedder. Ja. Øhm, hvad, hvad, er det, hvad er det, der ligger foran, og hvad er det for en kamp, der, der ligger lige her? Jamen altså... Jamen det, der ligger foran mig, det er jo igen det her sådan delvis hjemmebane ja. Fordi at jeg har boet på Lolland i hvad det, en 10 års tid samlet. Det er så helt geografisk set, selvom det ikke er så stor en ø igen, så er det måske den lidt forkerte side, fordi at jeg... <laughs> har haft min opvækst på, hvad kan man kalde det, den østlige side, eller, Lolland, tættere ja. på Falster. Ja. Og jeg har aldrig rigtig bevæget mig særlig meget over midten på Lolland. Så Nakskov og Majbo og alt det her, det er lidt ukendt territorie, men selvfølgelig har jeg bekendtskaber derovre, og jeg har også været der. Mm. Øhm, og jeg bilder da mig selv ind, at jeg kan trække nogle folk øh, i sæderne alligevel. Selvfølgelig. Selvom de måske skal køre lidt for det. Øhm, rent modst altså i forhold til min modstandere, jamen en øh, endnu en italiener. Endnu en italiener, Ibrahim Sarr. Ja, Zar, ja tror, Så han er senegalese Ja, det tror du ret i, og, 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 og meget overraskende, da jeg lige fik et billede af ham, da, da jeg så det, så, så mener jeg faktisk, at han havde været forbi Antwerpen og trænet en gang, eller to. Det synes jeg han også Han har været jeg i se. Danmark, og han har, han har vist nogle, øh, nogle Antwerpen-shorts på. Jeg kan så ikke lige huske om, at det er ikke en, jeg har krydset veje med. At vi har efterhånden også mange medlemmer der. Men, øh, men han har i hvert fald været i Danmark før. Ja. Yeah. Øh, men man træner og kæmper ud af en klub i Italien. Yeah. I Firenze, tror jeg det I fighter lab eller combat lab. Ja, yeah, combat lab, tror jeg, Firenze eller sådan noget, mener jeg. Ja, yeah. altså, øhm, det er lidt... Det er lidt bøvlet at se så ud af, hvad han egentlig er for en marker, fordi at, hvis jeg ikke er helt gal på den, så er hans tabology record, den er blevet mixet sammen med en record fra en af samme navn, ja. Yeah. Øh, som, men det er så boksning. Ja. Yeah. Og jeg sådan som jeg opfatter det indtil videre, så er det to pers eller to, to personer, der er to stille, sammen ja. her. Men øh, jeg ved, at Ibrahima her han har en, øh, en håndfuld kampe. Det har været mixet resultater, ligesom jeg selv. Mm. Han ser rigtig fysisk stærk ud. Øh, kommer for at Det yeah. har jeg så rigtig, rigtig godt, for det er også. Jeg kan godt lide et godt slagsmål. Øh, men. Øh, som jeg plejer at sige, jeg tvivler på, at den går længere end anden runde. Det, <laughs> det har han jo ikke gjort endnu. For det, hvis, hvis, jeg, hvis jeg har noget at skulle have sagt, så, så går vi ikke længere end det. For det, er det er ikke, fordi jeg ikke har kardion til det, men det er, sgu, no. det er at bare få den afsluttet. Og de gange, jeg har gået til dommerafgørelser i løbet af min karriere, der har det bare ikke altid været. Det, det, jeg, tror, jeg, kan, jeg, tror, jeg har haft et, en sejr på dommerafgørelse, og alle andre har været nederlag. Så den prøver jeg at undgå. Og det, det, det taler jo meget godt ind i det her lille, den her lille øh, sætning om, at øh, don't leave it to the judges if you want to win. Det Æm, fordi at, at det er jo det der med, at der sidder tre mennesker, der skal vurdere, om øh, du eller jeg har gjort det bedste af de her øh, tre runder. Og, øh, og det kan være øh, nogle gange yeah. meget, meget forunderende over, øh, hvad, det er de har, hvad for en kamp det er, de har siddet set. Øh, men man kan ikke gøre så meget andet, end at, jo, man kan klage over resultatet, men det sjældent, det ændrer sig, yeah. medmindre de har lavet en, en, en faktuel fejl. Mm. Øh, og det, det er desværre meget sjældent, at det sker, så man når ikke ofte særlig langt med at, at, klage over en, en dom også. Nej. Og det... Altså, med mindre, med mindre, der var noget, der virkelig stak ud, mm. så tænker jeg heller ikke, at det er noget, jeg kunne finde på at gøre. Altså det her med at en afgørelse. og for Det er hvad det er. Ja, Nå. ja, ja, det, det, man har, man har, ikke, man har ikke gjort nok. Lige præcis. Nå. Så, men, men tilbage til Ibrahim Sare her. Øh, i, I store træk så er jeg jo faktisk ligeglad med hvad han kommer med. Ja. Fordi at han er en opgave der skal løses. Og jamen, jeg løser den. Jeg, vi løser opgaven som vi nu gør i MMA. Han skal enten nok afløses, eller så skal han topmiddes. Ja. Og det bliver han. <laughs> ja, det, det er, det, er jo, det er, jo, det er jo en, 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 en god, simpel plan, men ja. det er jo som regel også det, der kan virke. Ja. Fordi det er det, der, det er jo det, der skal ske. Ja. Øhm, når nu I går hjemme i, når nu i, går i hvad hedder det, i Great Dance og, og forbereder, hvad, hvad vil man sige, hvad, hvad er så dit? Fordi jeg har jo set dig, jeg har set med en del som mission -sejer, Øh, og jeg har også set dig blive ramt af nogle overhand rides og nogle forskellige ting nogle gange, så har du lidt højde i din vægtklasse og møder nogen, der er lidt mere lavere til det hvad har du arbejdet på Simon, hvad, hvad gør du for at blive ved med at udvikle dig? Jamen øh, jeg, jeg, har prøvet lidt kom, jeg har prøvet lidt på at komme væk fra den her idé om at jeg enten er striker eller grappler eller hvad end det er jeg er MMA-fighter, jeg skal kunne det hele til, altså på højst muligt niveau og det har jeg måttet trække med over i min trænings, altså i, i, mentaliteten omkring min træning nu. Hvis jeg, skulle, hvis jeg skulle, lave en, en procentvis fordeling af, hvordan min, min træningsuge ser ud, så dyrker jeg nok mere, jeg laver mere striking, end jeg laver grappling. Ja. Men det er måske også bundet lidt op på, at vores MMA-undervisning under Martin Kampmann er så brydebaseret, ja, så jeg får min grappling ind alligevel. Og så har jeg jo, som du nævnte lidt tidligere, så har jeg et rigtig godt samarbejde med hvor, nu vores øh, thai thai Krobusk. Ja, lige præcis, som øh, jeg både har det super godt med personligt, og han er i min optik, nu har jeg jo ikke trænet med, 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 nej, nej. med dem alle sammen, men af de, de thai træner, jeg har stødt på i Danmark, der har ikke været nogen, der har været mere kompetent. Ja. Og så er der igen det her med altså, den personlige kemi mellem to mennesker. Det, det, spiller også ind på, hvordan man, man, eller hvad man kan få ud af træning sammen. Og Jimmy og jeg, vi, vi har klikket fra, fra dag til et. Og det, jeg synes, jeg får noget ud af hver session med ham. Det er jo, og det er jo i sidste ende det, der skal være med til at definere, om du har en udvikling eller ej, det er jo, om du rent faktisk får noget ud af det. Ja. Øhm, fordi det i sidste ende, så vil jeg sige, vi kan træne de samme teknikker nok gange, men hvis ikke man tror på det selv eller gør det, så kommer du heller ikke til at bruge det, så kommer man heller ikke til at få det til at virke, øh, fordi så går det tilbage til basics, det du ved, der virker for dig, og det er jo, det er jo nok også noget af det, der skal være med til, at man skal tro på det, man også laver. Ikke? Ja. Der er, det er den mentaliteten som, som vi hele tiden tæller ind i. Øhm men, men, igen, så der er, hvad skal man sige, lige nu, der er der, er, der er godt og vel og en 55 uge til, til kampen. Øh, nu kommer den episode ud kort, ind, kort inden, kort din kamp. Mm. Men hvad er det for en, hvad er det for en Simon af øh, og Lolland, og, og det danske med, vil lov til at, at se, at du kommer for en sejr tilbage i MMA eller, MMA eller volume 17 i Odense. Hvad, hvad ser vi næste gang? Jamen i første omgang, så kommer der en Simon, som der gerne vil bygge en streak op jeg gider ikke det her med at... vinde vindtab. Vind, det duer Nej. ikke mere. Hvis jeg skal nogen steder med det her, så må jeg få bygget et windstreak op, og det er dog, altså, der er en vej frem, og det er bare uh, gå ind og vinde. Øhm, men derudover, så, så dukker der den samme vej i rødskægget til op, som der altid gør. Altså, jeg, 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 kommer ikke for at lave en kedelig kamp. Jeg kommer for at slås, og jeg, jeg elsker det. Så jeg... jeg ved, ja. Jeg håber også, at både publikum og dem, altså dem der ser med hjemmefra det ene og det andet, at de, de nyder det lige så meget, som jeg gør. Det, det må være pointen med det. det. Det håber jeg i hvert fald, og det, det slår jeg lige et slag for igen til, til jer, der, der sidder og ser i herude. Så, øh, så bliver den her kamp, eller det her show, M.A.G.A.L. Volume 21, det bliver vist live på Pluto TV, øh, Pluto TV Sport, og det er altså den 28. september, og det er fra kl. 20. 55, mener det er. Det starter live, og der er der også altså mulighed for at se Simon Seiler som aftens main event, når han skal møde Ibrahim Sar, øh, tror jeg det er, hans efternavn udtales. Øh, Simon, der er, der er en ting, som. Øh, vi skal jo ikke spørge om, om, om fremtiden, men øh, du er PT i amalia regi i hvert fald arrangeret som den bedste væltervægter i, øh, i, øh, i deres organisation, eller i, i vores. Ja. Øh, det gør jo også, at der er en, øh, en mulig titelkamp, som øh, ligger lidt ude i fremtiden. Hvad, øh, hvad tænker du sådan om, om, om det, og, og har det nogen betydning for, for den kamp, der er lige nu her? Jeg har allerede besluttet mig for, at det er vældig mit. <laughs> så hvornår jeg kommer til at kæmpe for det, hvem jeg kommer til at kæmpe imod for det, det, det er egentlig irrelevant i mit hoved. Jeg, jeg skal bare nå til, og så må det være det første hvad kan man sige, det første step til at prøve at måske springe videre til noget større. Mm. Det må jo være målet. jeg er ikke noget, jeg mener overhovedet ikke, at jeg er nået dertil, hvor min, hvad kan man sige, mit potentiale, jeg har ikke opfyldt mit potentiale overhovedet. Og jeg har tænkt mig at blive ved indtil det er opfyldt. Og den her mma titel, som jeg rigtig gerne vil vinde, den er, det er bare endnu et step på vejen. Hvad, hvad, er det egentlig de mål? Det er også en af de spørgsmål, jeg har fået, så kan vi skal tage nu. Hvad er, hvad er et af de mål, eller hvad er målet med hele det her? Det har jeg snart brugt 11 år på, på det. <laughs> øhm... Og det kan godt være, at man vil vi, vi ved jo alle sammen, blot, at når vi når et eller andet, så kan vi altid se nogle nye mål, men, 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 hvad, hvad drømmer du om? Hvad vil du gerne med det her? Er det, altså, er det hele vejen til, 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 den, til den øverste? Der, der, er også noget alder, der spiller ind, det ved jeg ja. godt, men, men, og det skal man også altid være. Man kan, være, man kan drømme, og så kan man også være lidt realistisk, men, men man må også godt, altså, hvis du bare kunne vælge, tage for øverste hylde. Jamen, det kan godt være, det lyder lidt kontroversielt, men kunne jeg vælge, så, altså, så vil jeg gerne til One FC. Ja. Selvfølgelig vil jeg aldrig rynke på næsen af UFC eller nogle af de andre øh, store amerikanske, men jeg har det personligt bedre med måden, man gør det på i Asien jo, hos Rune FC. Ja. Øh, så ja, det, det ville da være det ultimative at stå med en eller to af deres titler, mm. når jeg er <laughs> en gang om 6-7 år, eller hvad, hvor længe jeg har i mig, det ved jeg ikke. Men, men, men jeg er også realist, og nok også lidt kyniker, når det kommer til stykket. Så hvis jeg skal sætte noget, jeg føler er realistisk, så vil jeg egentlig bare gerne opnå en kamp eller to i en af de store organisationer for muligheden? Ja, og, og derudover, så vil jeg kunne være i MMA resten af mit liv. Jeg har en en plan 10-15 år ud i fremtiden, når jeg er færdig med at kæmpe selv. Jamen, så, så slipper miljøet ikke for mig helt, så starter jeg klub. Og så, så skal jeg lige så langt, eller så skal jeg tilsvarende blive lige så god en træner, som jeg kan, som jeg har stilet efter som fighter. Så hvis bare jeg kan få lov til at være hands-on med MMA, det, ja, til min krop ikke kan mere, hvis man kan sige det sådan, så... Det, det må være målet. Det er faktisk det, jeg gerne vil. Og hvor langt jeg så skal komme undervejs, det, det er jo svært at sige. Det, det, det er jo igen, det er jo, man kan jo kun tage det fra kamp til kamp. Det skal ja. jo, der er jo altid nogle, hvad kan man sige, der er altid nogle pudsespilspræger, der skal falde fra ja. plads. Det er jo ikke altid kun, øh, kun den ene kamp, der afgør det, men der er ingen tvivl om, at hvis man sådan kigger på det store billede, så vil en, en, en titel i, i det ene eller andet, som MMA nu lige her ligger foran dig, og, ja. og, du er stadigvæk det bedst rangeret, og selvfølgelig så, så kræver det nogle sejre, det kræver noget, noget, noget vilje og noget vis, bevis på, at, at du stadigvæk fortsætter med at være den bedste. Ja. Æ, I hvert fald på, på, dansk grund, der er også andre væltervægter derude, Niklas i og, mm. og, øh, og, Louis Lisman, som, som er også er to dygtige danske øh, kæmper, to af to har haft med hen i, i, i Fight Talk studiet tidligere. Øhm, det er lidt sjovt, at den vægtklasse, tror jeg faktisk, er bedst repræsenteret i Danmark. Nu har jeg lige tænkt over det danske profiler. Jeg kunne også godt forestille mig, at det, sådan er, en af de, det er nok en af de mest fyldte vægtklasser i det hele taget sådan overordnet. Ja, sigt, det Den gængse vægt med... Ja, den gængse vægt på, at, det er den vægtklasse. Ja. Men det slår mig lige nu, at, at det er faktisk fordi, at, at både... Øh, at der er tre i MMA-dialregi og, og Dalby og, øh, og, og, hvad hedder det, og Louis der, det er jo altså det er jo alligevel ret mange af de danske professionelle kæmper, der, der, der kæmper i samme øhm, men Simon, øh, hvis vi sådan kigger lige nu, så, øh, så, skal, du, øh, så skal du ud og, eller hjem og træne ind i Odense og, fortsætter fortsætte øh, turen her til, til den 28. Øhm, vil, det, vil, det, vil det betyde noget for dig, øh, hvad kan man sige, og, øh, og kunne øh, kunne afslutte kampen hurtigt og, og komme videre og måske allerede øh, allerede få muligheden for for titlen senere i år. Jeg ved jo ja selvfølgelig jo flere kampe jeg kan få banket af på et år jo bedre det øh, udvider min rekord og selvfølgelig hvis jeg kunne lave et hurtigt finish den øh, den 28. så står jeg kan man ret i til at kæmpe igen, når, vi, når MMA eller kommer til Odense i Ja, det oktober. gør jeg. synes, det er oktober, ja, det er rigtigt. Og... Oh. No. kun en lille måned imellem, men yeah. altså, det er jo stadigvæk en, en mulighed, hvis du kommer jeg en gjort. Skader. Altså, det har jeg gjort før. Jeg har på et tidspunkt, tror jeg faktisk, jeg har taget tre kampe, med lige godt en måneds mellemrum ja. imellem dem. Så det var selvfølgelig amatørregi, men jeg bilder mig selv ind, at jeg kan gøre det. Og med et hurtigt finish den 28 så kan man sige, at de fleste muligheder, de ligger åbne. De ligger åbne. Ja. Lige præcis. Så kommer det lidt an på, hvad, hvad du og tror, Claus, hvad I... Øh, det det kan vi ikke afsløre for mig nu, men jeg tror, der, der ligger i hvert fald nogle, ting i, i støbesten, yeah. og det er jo nok også det, jeg lidt, lidt sidder og pitcher lidt for her. Selvfølgelig for at lægge op til, at, øh, at der er nogle reelle muligheder efter den her kamp, for at, øh, at sådan en tilkamp godt kunne komme på spil. Og det, og det synes jeg personligt er sindssygt spændende, fordi at... Øh, at øh, vi har før set nogle, øh, nogle store danske øh, dansk, dansk opgør, som også godt kunne være en mulighed. Der er også andre i en som som er, øh, som er øh, signet med, Mac, eller med de også men øh, det kræver også stadig nogle, nogle sejre hos dem for, at de måske kommer i spilbestand. Og det er jo altid det, er jo det med de her pudsespilsprækker, mm. som vi også snakker ind i vores hjem- karrieren. Så, øh, så skal det sammen lige falde på plads. Ikke? Man kan sige, i den forbindelse, så kigger jeg selvfølgelig også med, når mma eller kommer til Glostrup her om lidt. Det, er... det, det tænkte jeg ikke er en, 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 et, et, dårligt tegn at, ja. at, holde øje med der. Så, så kan folk selv få lov til at se, om de kan regne et plus et ud. Fordi at, der er ingen tvivl om, at det, vi begge så sidder snart om, det giver de i hvert fald det samme resultat. Og hvis vi skal prøve at holde den lidt kryptisk yderligere, så er der, der har der jo igen været, der har været to af de her store opgør blandt Fynboer og Københavner. Hvis jeg ikke husker helt galt, så står det øh, 2-0 til København, ikke? Det tror jeg, vi snakker. jeg, kan i hvert fald, den, den, den ene, jeg lige huske. Nej, jeg kan faktisk huske med to, når siger det. Så ja, det står 2-0 til København. Mm. Og det tænkte jeg så du gerne vil, statuere et eksempel på, at det kan det ikke blive ved med at gøre. Nej. Simon, det har været en kæmpe fornøjelse. Det har været fedt, du har givet at tage, tage, den lange vej. Mm foruden til herind, og, og dele lidt af din øh, historie. Jeg har lært noget mere om dig, det har været super fedt, og det er jo altid dejligt og, øh, at blive klogere på, øh, på nogle af de kæmper, som jeg også sidder og, og har fornøjelse af at kommentere nogle kæmper. Jeg synes, at øh, jeg glæder mig til den kamp her den 28. september. Det, det bliver en, øh, en fed kamp, og det bliver det selvfølgelig også, fordi jeg også ved, at der er noget på spil. Øh, og det, øh, det vil jeg sige, man skal aldrig man skal aldrig kigge længere end sin næste kamp, det er altså den vigtigste, men derfor så, så, så ved jeg alligevel, at det, det, er selvfølgelig noget med i, i bagagen om, hvad, hvad skal der ske, og det er jo også en, en, en måske lidt en stille vej for, hvad skal der ske med din karriere, ikke? Altså sådan groft sagt, det er jo ikke det, der definerer, om hvad din karriere fortsætter med, men, men, det kan være med til at sætte dig i den helt rigtige retning Absolut. Øh, til for alvor at placere dig. Ja. Øhm, så, øh, så tak fordi du klarede at komme ind i dag. Jamen selv tak, og det var super fedt at få invitationen. Det er specielt speciel ting at være med til, men det har kun været fedt. Dejligt, det er jeg glad for at høre. Og til alle jer, der sidder og ser med derude, så var det her altså den 45. episode, jeg tror det er episode 19 af den nye sæson, vi har altså været igennem i dag med Simon Seiler og hans kommende kamp, og den karriere, han har været igennem indtil videre, og der er en masse spændende fremad. Husk, at I kan se Simons kamp på Pluto TV Sport. Det er den 28. september. Det er en natsdag. Man kan også godt tage ned og se det live, men ellers er man altså tune ind på Pluto TV Sport. Det er kl. 20.55, hvor I kan få fornøjelsen af mig og Claus Eldor, altså der sidde kommentere sidder og kommenterer de her kampe live. Og ellers så er det et andet at sige tak for i dag, og husk at se med igen om 14 dage, hvor jeg er tilbage med endnu en ny episode med en endnu unavnlig gæst. Tak for i dag.